Det er den mandige her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Og okay, ja, baby, i dag skal mig og Komkin løbe om kap. Eller vi skal i hvert fald løbe ind i Speed Simulator X i Roblox. Tror, jeg tror, det her er slow simulator. Jamen, det går faktisk rimelig langsomt lige nu. Okay, hende der Unibuttercorn 8, hun vandt det der løb, som ikke engang var med til. Jeg vil også. Ej, Komkin, hvorfor er du så langsom? Ja, Chrissi, nu gør vi det her. Nu er jeg er bare en stor sten. Og vi skal tage de her, kom igen, de her lysende ting herover, fordi så bliver vi meget bedre. Prøv at se. Fem steps fik jeg okay, lige der. Okay, hvem er ham der? En XP fik jeg. Jeg har tre. Der er nogen, der har sådan nogle fede trails, kom igen. What? Du har spillet det her før, ikke? Jo. Og det er, jo mere du løber, jo flere af de der sådan lysende orbs, du tager, jo hurtigere kommer du til at løbe. Wow! Ja, det er virkelig godt, ikke? Og til sidst så bliver du så hurtig, at du kan løbe op ad de der ramper, og så op og tage de der ringe, som giver flere ting, flere steps. Wow. Det er helt sindssygt godt, ikke? Jo. Level up. Jeg synes, det koster 5. Det koster 5. Jeg synes du overhovedet ikke, at jeg løber stærkere. Jamen, det er også fordi, du er bare ikke så god til det, du kommer kendskab tænke på. Der er en rød orb her, den tager du. 2000 experience! Nej, 10 steps. Hvad gør de der steps og sådan noget? Hvad er det? Jo flere steps, jo... Ja, jo bedre bliver man, tror jeg. Det skal jeg lige prøve at se. 2 gange XP kan man få. For 100 Robux. Hvad kan man mere købe her? 10.000! Der er race duel. Det skal vi. Ja, jeg skal nok race. Jeg er lige nødt til at være hurtig her. Jeg er klar til løb. Okay, jeg nåede ikke løbet. What? Jeg nåede ikke løbet, Komkin. Jeg købte nogle steps, okay, så jeg kunne være med. Ja, løbet er allerede overstået. Jeg er ikke engang kommet ud af startbox endnu. Ja. Hvad sker der? Komkin, jeg løber lige pludselig i starten lidt hurtigt. Hvor er du her nu, skal lige se? Er dig derovre? Skildpadden derovre? Er det Komkin derovre? Ja. Hallo? Hvorfor er du så hurtig nu? Jeg købte 10.000 steps. Det vil jeg da også have. De koster kun... Hvad er det? 75 Robux. Okay, nu kan jeg næsten nå den her, Komkin. Jeg kan næsten nå den her ring heroppe. Prøv at se. 25 steps kan jeg næsten hoppe ind i nu. Så god er jeg blevet. Se mig. Hvad har du købt, Komkin? Du må ikke snyde. Jeg købte 5.000 steps. Plus du er mega hurtig nu. Ja, du har muligvis købt væsentligt flere steps. Hallo, det vil jeg da også, mand. Du kan da ikke... Ej, hvor er det tarvligt. Det kan du ikke, det der. Ej, hvor er det tarvligt. Og hvad er det der instance dimension? Hvad gør den? Hvad for noget? Nu er jeg et nyt... Så er vi inde et nyt sted her. Jeg vil også. Ej, nu falder ned noget vand, Komkin. Der er sådan en portal, du kan gå ind i. 150 steps. Der er en af de her, der giver 150 steps. Ej, nu kommer jeg lige tilbage. Ej. Den skal jeg jo også have, altså. Hvor er den her? Det kan du overhovedet ikke nå. Jeg kan kun lige præcis nå den. Og når det er op, okay. Ej, seriøst, det finder mig ikke der. Jeg skal 100 DP være bedre end dig til det der. Det er for sent nu. 150 steps. Nej. Det er overhovedet ikke for sent. Steps. Overhovedet ikke for sent, det der. Er det sådan? Ja. Jeg kan også lige nå den nu. Ja. Der er racerløb lige om lidt. Ja, jeg er så meget klar. Accept. Okay, accept. Jeg håber, jeg trykker. Ja, okay, nu er vi her. Accepting guy. Accepting. nej. Det er sjovt. Det er også så dårligt, at jeg synes, det var sjovt. Så er det rigtig dårligt. Jeg vinder det her. Jeg vinder det her løb nu. Jeg vinder det her. Yeah! Ja! Afsted! Nej, han løber meget, meget hurtigere end også ham der, Komkin. Hallo, er du med? Er du overhovedet med? Jeg kan nu blive nummer 2. Ja, hjælp, prøv lige. Nej! Tredje plads, fordi du snød. Jeg snød ikke. Hvor du snyder, var det helt vildt. Jeg er bare bedre end dig, altså, Komkin. Det er ingen skam at tabe til nogen, der er bedre end sig selv. Det skal du bare vide. Det var overhovedet ikke det, der skete jo. Det var lige præcis det, der skete. Jeg løber jo helt vildt hurtigt nu, og det har ikke noget at gøre med, at jeg muligvis har fået en hjælpende hånd med nogle Robux. Hvad er du hvad? Med det at gøre. Hvad siger du? Du er snydt igen. Nej. Prøv at se herovre. Der er Rexiels Dimension, Komkin, herovre. Skal vi tjekke den ud? Den er herovre. Hvor er du hen? Jeg kommer du. Hvor er du hen? Du kan ikke bare se herovre. Jamen, jeg står lige herovre, ikke? Altså, hvordan skal jeg ellers beskrive det, jeg står? Instance Dimension. Jeg har fundet Instance Dimension. Jeg står lige under en UFO. Jeg har set dig nu, mand. Kom, vi går hen. Lad os prøve den her. Jeg er endnu.
Okay, ej, så skal vi, hopper vi op på huset her. Ah! Og så skal vi hoppe over på det hus der. Åh, nej, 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 okay. Jeg røg ned ad vandet. Ja. Muligvis ned ad vandet. Okay. Damage. Okay, jeg er klar. Sådan. Yes. Ah, jeg er også i vandet. Nej! No! Okay. Lidt for langsom og lidt for hurtigt nogle steder. Det er ikke så godt. Dårlig kombi. Jeg er for hurtig alle steder. Holy moly. Yes. Hvor langt er du kommet, kompagnen? Jeg er på tredje bygning. Nej, jeg kan ikke, Al. Jeg er for stor og tyk, bare til at komme derop. Yes! Jeg kom i mål, Kim-Kin. Så får jeg fik 100 steps, og jeg unlockede Fire Trail. Ja! Yeah! Okay, fordi 100 steps, det er da ikke særlig meget. Sindssygt meget, altså. Kom. Har du måske lige vundet 100 steps? Okay. Det kunne jeg bare gøre, hvis jeg ville. Jeg skal lige udtænke den hurtigste vej. Hvad er den her? Så er det altså nu. Ja. Er klar, Al? Jeg er klar. Hvad tror du? Go. Alien, kom op dårligt for start. Kom, Kina, lynhurtig. Alien er lynhurtig. Det er der ingen, der kalder dig. Kom, Kina sidder fast. Nummer 3, ja! Nummer 4. Nej. Nu tager jeg lige det der trail, der jeg fik. Hvor er den her? Og man kan få et cactus trail. Nej, coming soon, Der er et cactus trail, mand. Den her, kom, Kina. Nu skal du bare se, hvor god jeg er. Hvor er du henne? Totalt ild bag ved mig her. Prøv at se, jeg er lige her. Jeg vil også. Hvorfor er min mand så langsom? Du er bare... jeg ved det ikke. Du bare... Vi skal have de her steps, Jeg synes ikke, jeg bliver bedre. Jeg synes, min mand bliver dårligere og dårligere. Så tager vi bare til en ny dimension og åbner nogle flere ting. 150 steps. Nice. Okay, vi skal være level 100 plus for at komme ind i desert map. Jeg er level 63. Hvad level er du? 61. Så vi er meget tæt på hinanden. Ja, du har snydt lidt mere, end jeg har. Snydt, det er sådan et grimt ord. Du har snydt lidt mere, end jeg har. Måske kan jeg stå under den her ring. Og bare få de der sådan lækre steps. Jeg skal bare have de der 150 steps her hele tiden. Ja, det vil jeg også. Sådan, mener. Ja, ja. Det kan man godt forstå. Sådan der. Du rammer den slet ikke, Al. Nej, der fik jeg den. Du får den slet ikke. Hvor mange steps har du? Jeg misser den altså også tit. Ja, vi skal være meget hurtigere, Kim-Kin. Ja, vi skal være sygt meget hurtigere. 150 steps. Vi skal altså vinde et løb. Jeg siger det, vi er nødt til at vinde et løb. Så skal det være, fordi de andre ikke er med her eller andet. De er meget bedre end også end de andre. Så meget bedre er de ikke. Så nu. Nu gør vi det. Accept. Okay. Nu gør vi det. Lad os prøve at se. Hvor er de hurtige. Vi vinder den her. De er sygt hurtige, dem her. Vi vinder den her. Jeg tror, vi vinder den. Hvorfor er der en, der er allerede ude på banen? Han hacker. Det hedder snyd. Go! Der er vundet, El! Det var ham, der hackede Troy Hexa. Hvad sker der? Total hacker, mand. Og Alien bliver nummer 2. Yeah! Jeg var nummer 3 der. Det var... Okay. Ej, jo. Så Troy hacker. Det er helt tydeligt. Ja, ham skal vi lige report, ham der. Han var ikke nogen, der kan lide. Dårlig sportsmanship, siger jeg bare. Sindssygt dårlig stil. Nice hacks, mand. Ja. Nice hacks, siger jeg bare. nej. Der er den der instant dimension. Lad os lige prøve at se, den er herovre. Kan du huske, hvor den er? Ja, den er tæt på det med de 150 steps. Ja, den skal vi altså lige prøve, fordi så kan vi få nogle flere steps derinde. Kan vi det? Ja, ja. Jeg kommer nu. Yeah! Okay, ja. Jeg er allerede død. Nej, næsten. Jeg er død allerede. Nu stopper det. Nu gennemfører den her i første forsøg. Oh yes. Først, du kan ikke. Det kan ikke gøre det første forsøg, hvis du er allerede død. Jeg siger det bare. Jeg har allerede gennemført den. Du har ikke gennemført den. Nej, jeg har ikke gennemført den. Der er ikke nogen kom kine. Nej, jeg er død igen. 100 steps til Alien. Yeah. Det virker ikke helt til at være den effort værd, man smider i det. I forhold til steps. Jo. Det er bare fordi, det skal du... Det er jo også, det er jo dejligt lige at kunne sige, at man har klaret den der jo, ikke? Det er jo virkelig godt. Sindssygt godt. Du skal ikke sidde der og lave prolelyd, Kim-Kin, bare fordi du ikke kan klare den. Det er sindssygt dårlig stil. Jeg prøver alt, hvad jeg overhovedet kan, men den dør hele tiden. Skal jeg komme og klare den igen, eller hvad? Nej. Nej! Kim-Kin. Jeg skal løbe løb nu. Skal du også det? Det skal jeg også. Jeg ved, at der er løb nu. Er han med igen, ham der hacker der? Det ligner, der er en, der allerede er oppe... han har hacket allerede, ser det ud til.
Er han allerede igennem? Det kan godt være, han ikke er, faktisk. Ja, lad os prøve at komme igen. Yeah! Gå væk, Gæld! Og 300 steps! Ja, jeg fik 300 steps, Kompin! Dammit! Jeg vil også. Nej, jeg løb den forkert vej. Dammit. der er 300 steps igen. 3 den milliarder steps op. Den kunne jeg altså ikke tage. Nej, det kunne jeg godt se. Der var noget, man for langsom. Nej, du overhælder på mig sidste øjeblik! Ja, jeg bliver nummer 3, Jeg bliver nummer 3, Kompin! Nej, var der bare blevet snydt her, mand. Det er helt... Seriøst? Altså, vi er nødt til at blive level 100, så vi kan komme ind i det der desert map, Kompin. Det er vi altså. 200 steps. Jeg kan da få den her til 200 steps nu. Ja. Jeg siger, jeg ved ikke, hvordan, men jeg skal lige prøve at se, om jeg kan købe, så jeg kan komme ind og se den der desert map. Det er altså nødt til at se. Selvfølgelig kan jeg købe det. Køber lige den der. Det er jo nødt til, Kompin. Jeg skal jo være den hurtigste, og så skal jeg ind på desert mappet jo. Hvor mange steps har du købt det? Jeg har købt 100.000 steps. Ej, jeg er kun level 89. Ej, hvor er det bare mega tarvligt. Er der bare 10 levels igen? Men jeg tror, Kompin, vi er de hurtigste herinde lige nu, faktisk. Det tror jeg med mig også, mand. Ja, 200 steps. Nu kan vi hoppe op og tage den helt vildt nemt, Kompin. Hvad så? Yeah! Jamen, jeg har også den. Jeg er level 100 nu, eller? Hvordan blev du level 100? Jeg er bare hoppet her og taget den her 200 steps helt vildt mange. Ej, du har ej. Nej. Har du trykket level op? Robux, mand. Okay, det var også så. Bare på Robux. Jeg har bare købt steps. Nej, det kan jeg se, du har, nu vinder vi det her. Nu vinder vi det her gøjl. Det vil jeg da også. Jeg vil også se de steps der, så. Hold alt for mange penge på den her. Kan ikke bare... Så er nu også lavet 100. Hvad er det? Nu ser jeg bare hoppe igen den her. Pas! Okay, Kompin, nu vinder vi løbet her. 100 p. Ja, det tror jeg nok. Ja. Samme hacker, der ikke er der nu, så... Så så man lige også. Og du er mega hurtig, du. Det er du også. Kan du også være så hurtig? Go! Okay, det går pænt hurtigt. Kompin, nej! Det tæller jeg med, ikke? Det tæller så meget. Skal du med ind på desert battle? Vi er begge to. Jeg må købe flere steps end dig, så. Jeg var foran dig hele vejen. Jeg hoppede jo til sidst, jo. Ej, du skal du med over desert battle? Nu skal vi herind. Hvad kan vi her? Okay, jeg faldt på en kaktus. Pas på, pro tip, pas på kaktus. Pas på kaktus. Okay. Der er 300 steps her, hvis vi kan hoppe 300 der. 300 steps, den skal vi da have. Der kan jeg da overhovedet ikke hoppe op. Ej, kunne næsten ramme den. Den kan jeg slet ikke få. Der er også en hernede. Hvad er den? Er den bedre, den her? Okay, der var lidt forbi den rampe der. Det kan vi. Ej! Det skal vi. Vi er slet ikke gode nok til at være henne. Jo, vi er helt vildt. Jeg fik 5 steps derhen. What? Vi kan ikke nå den der, mand. Det skal vi. Vi skal også have vinde 5 race, så ikke vi kan komme ud i rummet. Det kommer vi ikke til. Jeg har vundet 0 race indtil videre, fordi hver gang så er der nogen, der snyder. Der er ikke nogen, der snyder. Der er nogen, der er bedre. Det er noget helt andet. Alle de gange, jeg har kørt løbet om kap hjem nogen, så er der nogen, der er snydt. Jeg vil sige, specielt den sidste runde her, den talte rigtig meget. Der snyder du helt vildt meget. Den talte rigtig meget. Jeg tror aldrig, der har set nogen snyde så meget. What? What? Det kan man ikke. Okay. Ja, 300 steps, Kompin. Fik du den? Ja, det gælder bare om sådan, ikke at komme i fuld fart, men sådan, tage halvdelen af rampen, start ved halvdelen af rampen, og så hoppe op. Jeg har til gengæld fået 200 steps 200 gange nu, imens. Har du bare gået tilbage, eller hvad? Ja, jeg kunne ikke nå dem der. Jeg var for tyk. Det er da helt vildt tavle, det der. Den her bane, den kan vi nemt klare, Kompin. Kan vi hoppe over det hele. Skal du bare se her. Jeg gør det. Jeg satser på, at jeg hopper over den væg der. Det gør jeg også. Hvis ikke det virker, så taber vi. Yeah! Sindssygt godt lavet af den gang, der. 300 steps! Oh yes, oh yes. Aha. El, hvordan skal jeg nogensinde vinde, når du er så hurtig, mand? Ja! Prøv at se ham her. Prøv at se, hvor langsom ham er. El, kom, hvis du kan løbe cirkler om ham her, så han bliver rundt også. Var det ham, du tabte? Ej, okay, det har man ikke tabt til. Jeg tabt kun til dig. Vi er mega provokerende. Jeg er ikke snydt særlig meget. Faktisk overhovedet ikke. Mega meget. 10 steps. Nice.
skal jeg så have den der 200 steps ring her, 100 p. Men jeg tager den hele tiden. Det er det eneste, jeg laver, det er at tage den der 200 steps ring, og alligevel så snyder du helt vildt med. Jeg snyder ikke. Hvor mange steps har du i alt? 328.000. Se der, jeg har kun 281.000. Men det er jo dit problem lige der. Du snyder helt vildt meget. Jeg har også lavet 110. Jeg har vundet 2 race. Jeg er totalt pro, Kom King. Det er faktisk mange, siger. 102. Altså, jeg er sikker på, at på den her video, der er så mange, der har skrevet hashtag Ellen er pro, at det er fuldstændig uoverskueligt at gå ind og godkende alle de kommentarer. Jeg tror, de kan alle sammen se, at du har snydt. Der er jo ingen, der vil overhovedet bruge de ord om mig. De ved, at jeg er pro og gør alt legit. Robux, det er en by i Rusland for mig. Det ved alle. Ikke. Hvordan kan jeg have Rebirth 102 ud af 100? What? Der står Rebirth 202. Nå. Ud af 100? Du skal have 100 levels for at lave en Rebirth. Har du lavet en, eller hvad? Nej. Okay, det skal jeg ikke kunne sige. Nå, så jeg kan Rebirth nu, siger du? Ja. Nice. It's nice. Så mister du sikkert din speed? Ja, jeg gør sikkert. Okay, kom King, den skal vi vinde. Ja, du bliver ved med at sige vi. Jamen, jeg troede... Ej, jeg faldt. Jeg ligger ned. Dammit. Ja! Nå, okay. Jeg blev nummer 3, så jeg var helt vildt langsom. 3 er helt vildt dårligt. Det er helt vildt godt. Lige den her runde, så er det faktisk 3'eren. Det er den eneste, der ikke er snydt. Det er ham, der har på 3. pladsen. Man kan have rebirth, og så får man plus 5% flere steps. Okay, jeg ved ikke helt, om det er det værd. Nej, jeg gør det altså ikke. Jeg er klar over langsomt, så bliver jeg igen. Ja. Jeg skal have den her. Det er den langsomste gazelle på savannen. Ja, det er 100 p, du gør det. Jeg er lige i gang med at tage nogle flere steps. Det skader man også af. Det er som om, hvis man kigger på steps op i højre hjørne der, så jeg får ikke flere steps af at tage de der 200 steps. Lad mig se. Det er du helt ret i. Så jeg ved ikke, om det virker. Altså, hvis jeg bare løber rundt, så får jeg masser. Så vi har bare taget alle mulige steps, der ikke har givet os noget. What? Altså, jeg siger bare, jeg spillede Speed Simulator 2, og der virkede det altså glimrende, de der. Men det er så grund til, at man måske har lavet en 2'er. Ved det ikke. Etteren virker ikke. Etteren, den virker overhovedet ikke. Den er mega bug. Men jeg får mega Speed Simulator X, det burde jo så være Speed Simulator 10, eller hvad? Ja. De har lavet mange Speed Simulator. Ja. 2'eren virker, men 10'eren, den er mega bugt, åbenbart. Sådan den er bugt. Ja. Det kan også være, der er nogen af dem, der virker. Jeg ved det ikke. Det er lidt mærkeligt, hvis det ikke virker, ikke? Ellers er der en lang cooldown på dem. Skal jeg prøve at tage den her? Nej, den virker overhovedet ikke. Nej, den gør jeg. Okay, jeg vinder den her. Jeg vinder den her. Jeg vinder igen nu. Ja, det vil jeg sige. For jeg tror, det kom King. Jeg vinder igen. Bare Ole. Giv mig lige et forspring. Okay. Du fik et forspring, Kom King. Åh, let's go. Yes, man. Prøv tip. Pas på de der kaktusser der. De er mega farlige. Det ved alle da. Ja, alle ved det. Åh, nej, jeg bliver overhældet. Nej! Øjeblik af pompro. Pompro, du må ikke overhælde på den måde der. Pomfritbro. Ej. Hvad sker der? Kom King, vi er nødt til at tage et sidste løb, og den, der vinder det, er champen til det. Er du med på den? Okay. Det kan vi godt. Sindssygt fedt. Nu går jeg ind og tager de der 300 steps. Håber på, at de virker herinde på desert mappet. Det tror jeg altså ikke, de gør. Jo. De virker nu. Jeg er sikker på, at de virker nu. Så ser jeg. Aha. Hvis jeg kan nå dem, altså. Herop. Jeg har... Lad os prøve at se. Jeg tror det ikke, de virker. De virker ikke, nej. Hvor er det mega øv? De er ødelagt. Ej. De er broken. Det er mega... Det er tarvligt. Det skal de altså ikke. Jeg vælter lige. Nu løber jeg bare rundt her. Jeg løber også bare rundt. Ja. Hvorfor har du så mange steps? Hvad? Hvorfor har du lige så rundt. Mange? Det snyder helt vildt. Jeg løber bare rundt, mand. Okay, men jeg er jo rimelig fair anlagt, så jeg vælger ikke at købe nogen. Jeg har ikke købt noget. Jeg løber bare rundt. Kom, Kik. Jeg kan jo se, du har købt nogen, mand. Jeg kan jo se, du har købt den, jo. Du snyder så meget. Dårlig stil, altså.
Her har jeg bare legit altså løbet rundt og samlet alle de her, og så snyder du bare lige. Tror du, du så fejl der? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke forestille mig andet. Ja, det... Puh, her kom King. Eller sidder du lige ved at købe steps nu lige i sidste øjeblik? Nej, det gør jeg ikke. Du må have dårlig smag i munden, jeg siger det bare. Du sagde, at den her var den sidste, den tæller. Så har jeg selvfølgelig trænet hårdt op til det her løb. Du har snydt så meget. Dig? Jo, jo. Go! No! Jeg væltede! Kom, yeah! Kigger. Det tæller faktisk ikke, den her. Kom, Ellen på tredje plads! Dammit! Jeg væltede, kom, Kien! Den talte, der. Okay, I kan jo skrive ned i kommentarerne, om det talte. Jeg synes ikke, det talte. Kom, Kien synes, det talte. Jamen altså, sådan er vi jo så forskellige. Men tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg håber, I nåede det. Fyr et like, hvis I kunne lide det. Og så ses vi bare i en anden super fed video. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Hey, hey.